vi er jo sådan lidt dogne på Canalis PT, ikke så meget video, ingen stream, ingenting, men til gengæld, prøv at holde kæft, prøv at se den her, ikke? Prøv at se den her. Kan du se en domling her? Kan du se en domling her? Bum, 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 bum. Kan du se den? Det er en rejedomling, og den smager bedre i en gedehams på tur. Så har mor, prøv at se, prøv at se den domling her. Shit, man. Ja, det er også for det fucking dyrt, det her, ikke? Det er dyrt, ikke? Og så en krabbemis der, tror jeg, det var. Og så en tomat, ikke? Og så bambusgedehams her. Og ja. Så nogle nødler i kæften. Det er så ikke dårligt, det her. Det er det altså ikke. Det må man sige. Det er glimrende. Og i disse dage, når jeg skal lave en video, eller når jeg skal lave det her, tænker jeg, fuck, det gider jeg ikke lave en video med det. Men jeg må hellere lige tage mig sammen med lige lave noget hurtigt æde content. Altså det er sådan, at vi er færdige med at spise det her om max 1 minut, så det kan lige så godt berige dem, der supper på Canalis mad, ikke? Jeg har så fucking ondt i min lår. Bagsiden af min lår. Fordi at jeg sad på sådan, da jeg afgav min fryser her den anden dag, ikke? Så sad jeg nede i den her position her, ikke? Så var jeg hernede i den her position her, ikke? Og så sad jeg sådan her, ikke? Og så sad jeg sådan, og fyrede den der ske ind i fryseren, ikke? Og jeg har simpelthen siddet i den position for meget, når man hedder drakkemis, når man har siddet nede i en stol de sidste 25 år uden rejse. Det er helt sygt, nej. Det er som om, at jeg har fået en gummihammer direkte ind i lårbasserne, ikke? Så shit, man. Jeg har pisse rundt allerede gjort nu, ikke? Så ja, sådan er det, når man bruger nogle muskler, som man ikke er vant til at bruge. Og for mig der er det alle muskler. Jeg er ikke vant til at bruge nogle muskler. Ikke andre end min snakkemuskel. Den kører jo på fuld hammer, ikke? Så er det godt i nissen, Beppe. Det er en dårlig skål, den her. Normalt vil jeg bruge mine Royal Copenhagen. Vi har to Royal Copenhagen skål, men de er begge to til vask. Kender I det? Altså, maden smager bedre, alt efter hvorfor en skål man bruger. Kender I det? Det lyder dumt, og det er det også. En lille dumpling med diverse lækkerhed her. Det er faktisk ret lækker. Så fik vi lige stikkeskålen også. Jeg skal nok prøve at optage noget mere ædningscontent, fordi der er så meget ædningscontent, som vi går glip af på Canalis. Vi ses på grillen, og husk, intet er umuligt for den, der connecter en dumpling direkte i kæften, baby.